Nej, Chili. Nej, det gjorde du bare ikke. Nul. Ej, hvad gjorde du? Nej, du tog den. Chili. Chili. Ej, din bandit. Var den død? Ja, nu er den. Okay, vi mistede en fisk. Fuck. Lige smider den igen, for en sikkerheds skyld. Chili, din bandit. Nej. Okay, den er nok lidt død. Nej, den lever sgu da.